i dag vil vi lave inden for vores kanal. Og lave en masse damer. Ikke i dag. Det er i morgen. Jo. Nå, vi vil lige lave noget info på vores kanal, hvor vi vil sige, hvad vi vil bruge den til, og ja. Han er overtræt. Det ved jeg. Kom her, Ralle. Lidt overdrevet. Kom her, jeg nakker det ikke. Kun meget. Okay, Kom nu. Okay. Du nakker ikke hinanden. Nej, jeg nakker ikke. Ja. Han kan ikke se noget. Okay, ja. Vi vil lave inden for vores kanal, hvor vi spiser chili. Ja. Lave et eller andet muligt syge stunts. Spiser en muligt klam mad. Lidt gameplays. Ja, lidt spil. Og lave vlogs. Og ja, lidt forskelligt. Ja, det hele det. Noget jackass og ja. Ja, du. Og så vil Der vi vil også... også komme ret mange videoer med chili. Ja, mange. Vi har for eksempel hvor vi spiser en... hvad den hedder? En habanero chili. Og om lidt, der skal vi måske spise en ghost chili. Den er rimelig stærk. Okay, det er først næste sommer. Ja, vi skal vi skal have plantet den og sådan noget. Ja. Vi tager den sgu helt frisk, så den var stærkere, i stedet for at købe den. Jo. Så kan vi også få lidt flere. Så kan I prøve at se, hvordan vi spiser den, og forhold til nogle af vores venner spiser den. Ja. Tester den på CV. Ja. Nice. Jeg tror godt, jeg vil have en lyn, for jeg virkelig overdriver ret meget i videoen. Den der video? Nej, den der video, jeg lavede. Den der med habaneroen. Det synes jeg er sådan... Det var overhovedet ikke så stærkt, som jeg sådan viste. Okay. Synes jeg ikke. Ja, nej. Så er man bare være med at vise din... Så viser du bare, hvordan... Nej, min, den kan jeg med. Men vi laver snart en lyn, hvor jeg ikke... Ja, vi skal også gennem nakken. En habanero chili mere. Man kan sgu mærke det helt ud af ørerne om natten. Man får helt... Man skal skide helt vildt. Ja, du får seriøst tyndskid af det. Okay, fuck mig det røven. Jamen, men så ses vi i YouTube, og så skal vi huske på, at vi skal lave rigtig mange damer her til næste gang. Så, farvel YouTube. Hej, jeg vil også prøve at smage de satans chilier. De skulle være en af verdens stærkeste krydderier. Beregnet med chilier. Så jeg spiser lidt efter gangen. Er det god? Nej. God rigtig chilisauce. Milde Claus. De er stærke, ikke? Ja. Det gør ondt. Jeg har virkelig respekt for dig, Rette. Det har jeg fandme. Dine ører gør ondt, eller hvad? Nej, ikke endnu. Jeg har taget karmen nu. Jeg kan mærke, de gror ud af mine ører. Græder du? Ja. Jeg må bare prøve at tage lidt af gangen. Vi
Vi skulle købe den her liter mælk. Ja. Og nu har jeg bare ikke nogen penge til det. Ralle. Du kan ikke holde lyd, vel? Nej. Så. Det smagte rigtig godt. Der kunne godt være lidt mere stærkere. Så jeg godt kan lide det. Det er slet ikke godt stærkt. Så. Ja. Hej YouTube, og den der video vil vi gerne prøve at æde en chili, der er beregnet som en af verdens stærkeste krydderier. Anvendt som andre chilier. Styrke meget stærk. Så det er en habanero, og det er 40 gram, og det er fra Holland. Så jeg tror, jeg har været en. Nu er han der. Okay. Så bare en bid af den i starten. Hold nu kæft. Okay, jeg tror ikke til. Er det stærkt? Er det stærkt? Og vi har ikke noget mælk. Slutter nu. Ja, jeg kender det godt, Ralle. Ja, han har et nu.